vil se en film. Vil du gerne se en film? Ja. Nå, jamen, det kan være, at vi skal gøre det bagefter. Ja, Masha-Bjørn. Er det Masha Bjørn, du gerne vil se? Ja. Okay, jeg kan godt se, at du er blevet rigtig god til at ride på den der elefant. Man skal dreje her, Okay. og så skal vi ned her. Okay, super. Men den her falder altid ned, Nå, når man kører så her. ja, det kan godt se. Så skal I hen være der. Ja. Eller lige. Og så i morgen, så skal du i børnehave. Så er juleferien slut. Nej. Jo, i morgen, der skal du i børnehave. Nej, jeg er ikke nogen børnehavebjørn. Er du ikke noget børnehavebarn? Jo, du går i børnehave lige heroppe ved solsengen. Nej. Jeg er ikke nogen børnehave. Har du ikke nogen børnehave? Nej, Det passer altså ikke. jeg har ikke nogen børnehave. Jeg har ikke nogen børnehave. Har du ikke nogen børnehave? Det her nogle dimser. Ja, det er det. Det er også nogle dimser på dem. Ja, det er der også. Ja. Det kan jeg godt se. Sådan en. Men synes du, det er hyggeligt at være hjemme ved mor og far? Ja, Hvad laver du så? jeg kan ikke huske det. Nej. Jeg spiser chokolade. Er det rigtigt? Spiser chokolade? Og kører på motorcykel. Ja. Og vi læse og Nå ja, det er rigtigt. Lasse var ikke derhjemme. Jo, han var hjemme, men han lå oppe i sin seng og sov. Nej, han går. Okay. Gik han? Ja, han Nå. går. Okay. Han går i tur. Nå ja, det kan godt være. Så gik du en tur sammen med far i stedet for? Nej, jeg kører en tur. Nå, okay. I bilen? Jeg kommer op afsted. Jeg kommer op afsted. Ja, hvor rider du hen? Det kan jeg ikke. Det er Nå, jeg synes bare, det synes som om du red langt væk. Nej, den her har ikke nogen ben. Nej, det er rigtigt, det har den ikke. Det går heller ikke. Nej. Det kommer ikke rundt omkring. Nej. Den sidder bare fast her. Ja, det er rigtigt. Jeg rider ikke nogen vej. Nej, jeg er med. Se der bagved dig. Og se, det er en vippe. Ja, det er rigtigt. Når man ser på den, og så når man står på den, så gør man så. Ja, så vipper man. Ja, så vipper man. Og så står man ikke der. Tæt på. Og så man skal stå så her. Ja. Man skal stå sådan, lige så Anton. Så her. Lige ud. Ja. God idé. Og det gør Anton også. Mhm. Super. Mm.